Okay, vi skal lave den her challenge. 2 challenges. 2 challenges. Godt. Med mel og noget andet. Og vi ligner begge to lort, men det er fordi, at Camilla, hvad laver du? Okay. Det er fordi, vi lige har sovet. Så. Her. Take a chair. Okay, og så har vi lige sådan en kaffesaljuice her. Til at skylle kajen ned med. Ja, Ej, der er det er noget, vel... så tager vi ikke vand i stedet for, så drikker sådan der bagefter. Da jeg var lille, der tog jeg bare sådan en klump. Nu er det hører hele romanen om, du. Og så spiste jeg bare mel. Så det her det er ikke nogen challenge for mig. Ej, okay, kom her. Og hvor meget mel? Hvad med, vi tager noget vand? No, det bliver til en bolle. Okay. Okay, jo. Nej, hvor jeg fræk i tøjet i dag, hva'? Det er lækkert. Nej. Så. Det er der, man kan sige. Okay, så er vi ready, Eddie. Okay. Har jeg købt mig, hvor meget går ud her? Sådan. Ej, fuck dig. Mere. Så. 1, 2, 3, nu. Hallo, hvordan får vi det her ud af vores mund? Det kan ikke så fast. Det er min ske. Pas med her. For helvede. Og så går vi videre til vores kanel challenge. Vi har stadig ikke fået det der mel ud af munden. Vi kan simpelthen ikke få det ud lige nu. Det er sådan noget caramel, for vi havde ikke noget kanel. Og som sagt, vi ligner begge to stadigvæk lort, fordi at vi lige har sovet. Okay. Det her tager vi ikke særlig meget af, fordi det smager mild og bæk. Mild, ja. Okay, og vi filmer herhen noget, fordi så kan vi spytte ned i væsken. Okay, er du klar?
Er farven很tung?